Hej, jeg vil prøve at smage noget chili på flaske. Noget, som jeg har fået købt hjem fra København på et tidspunkt. Det skulle være noget meget, meget stærkt noget, jeg har det til at stå her. Der er noget habanero chili i. Jeg aner ikke noget om, hvad det er for en chili, udover at jeg kan se her, der er en styrke, der hedder 10++++. Så jeg går ud fra, at det er et meget heftigt sager. Grunden til, at jeg i dag vil prøve at smage det her, det er simpelthen, fordi jeg har set inde på Facebook en anden gut, der prøves med hans hjemmedyrkede chili. Og jeg tænkte, det kunne jeg sgu også tænke mig at prøve. Nu har jeg ikke selv hjemmedyrket chili, så jeg tænkte, jeg får det på flaske i stedet for. Og så tænkte jeg også, altså, hvor slemt kan det være? Lad os prøve det, ikke også? Så nu har jeg fyldt noget op i en teske her til at starte med, så må vi se. Jeg skal lige sige, normalt så spiser man det jo nok på et stykke brød, eller chips, eller et eller andet andet, men jeg prøver simpelthen at tage det rent. Så, here goes. Ja, det er stærk. Det er meget stærk, den er. Det er ikke noget, man gør for sjov skyld, det er helt sikkert. Åh, det brænder. Det er... Jeg regner med, at det ligesom vil tage lidt længere tid, før det kommer igennem. Men det brænder. Man skal. Det var godt. Jeg ikke tog en spiseske, det havde jeg tænkt mig i starten. Ej, jeg bliver nødt til at slukke.